Der er ingen tvivl om, at de her mini BMX'er, de er blevet et stort hit her i landet. Og det er nok også derfor, vi har besluttet os for, at der måtte vi jo hellere tage på lager. Vi har taget den her Convict på lager. Most Wanted hedder de. Her kan du se den her store kasse, du får med, når du bestiller den. En af farverne. Her kan du se svejsningen. En ny med friske dupper på dækkene. Ja, den er jo ikke så stor, sådan en mini BMX. Til gengæld så er den sej. Det her, det er den her. Det er varemærket for Convict. Det er, at du har sådan en aluminiums kerne, som er spugt inde i hjulet her. Det er bare lækkert. Ja, vi har som sagt ikke rigtig pakket den helt ud nu, men vi vil bare lige vise dig den, så du lige kunne se med her fra starten af.